3D er jo kommet for at blive, og det er noget, vi arbejder med hver dag. Og løsninger som SideMotion og det her med at kunne have en visuel repræsentation af både konstruktionsdata og spildata, det er fremtiden. Vi står på Danske Bank-projektet her, og der er ekstremt høj kompleksitet her. Så derfor så går vi ind løbende og læsescanner alt, hvad der bliver bygget, og tester, om det er bygget inden for tolerancerne. Så samlet bruger vi 250 timer om måneden på at registrere bygningen med laserscanning og fotografering. Det er jo potentielt noget, som en robot kunne gøre i stedet for. Når jeg ser Spot gå rundt, så tænker jeg, at det er fremtiden. Jeg synes, det er ekstremt fascinerende at se, hvad den kan gøre, hvordan den selv kan finde rundt i bygningen. Og jeg er ikke i tvivl om, at inden for de næste 10 år, så kommer vi til at se den slags robotter på byggepladserne. Lige nu der kører Spot sin rute på byggepladsen, og det der er jo rigtig smart ved det, det er, at den tager billeder hele tiden. Når Spot har gået sin rute, så tager vi dataene fra robotten og konverterer dem til 3D. Og det samler vi i SideMotion, sådan så at byggeledere, håndværkere osv. kan få den information om, hvor langt er byggeriet. SideMotion er lavet til de udførende på byggepladsen, sådan så at man kan få ajourført, hvad der sker i virkeligheden, op imod det, der var planlagt. Man sparer jo penge på produktion, man sparer penge på tid. Når man sidder til byggemøder, så har du alt data tilgængeligt. Så det der med, at man siger, at vi prøver at gå ud i næste uge. Nej, du er på pladsen, når du sidder derinde. Og det er noget af det, SideMotion gør, det er, at du forstår lige med det samme, hvad er det, jeg kigger på. Jeg kan se lige præcis, det er det projekt. Du har det komplette datagrundlag første gang, og det er noget af det allervigtigste, og det er noget af det, der vil være med til at spare byggeriet mange penge fremadrettet. En af de årsager til, at vi overhovedet startede på Buildcode og SideMotion, det var jo, fordi jeg selv har erfaring med at gå rundt og lave nogle af de her registreringer. Og det er det, jeg synes, det er rigtig fedt her, at vi faktisk gør det muligt for rigtig mange at lave de her registreringer med de her nye teknologier, sådan så man kan tage de gode beslutninger derfra.